Hej og velkommen til vores første videovlog. Ja, Så sidder vi her. chiller sådan en lille smule. I tænker sikkert, er det dem? Og ja, bloggen. Det er os. Selveste Kai van Grauskovic. Og Jule von Penovic. Vi vil starte med at sige Tak for den positive respons, som vi ligesom har fået over blandt andet mail. ja, mail, hvor at I har også spurgt om de her vlogs. Ja, og så har jeg ligesom givet os al den her positive opbakning, så vi vil bare sige tak for, altså sådan, Ja. tak, man. Tak, skattebasser. Ja, tusind tak, søde venner. Ja, Vi vil egentlig gøre det lidt kort i dag. Starte med et lille outfit. det er jo vores første videoblog, så det bliver ikke sådan noget så professionelt endnu. Nej. Altså, nu må vi se Ja. i tiden, ikke? Skal vi ikke bare starte med dagens outfit? Jo, lad os det, skatten. Okay, lad mig starte. Ja, jeg du har den starter bare. halsbånd på, som søde Jule har lavet. Og jeg må lige sige, den er pishammerende flot. Den er så flot. Jeg Endnu er mere så stolt. Altså. Det her sorte herinde, det er fra en sæl. Skal vi tage den længere ind en gang? Ja, skal vi lige se på den. Den er meget yndig. Det er så en, som Jule selv har lavet. Og Ja. det var så som sagt, det her, det er sælskin fra en Ægte sæl, sæl, det som var- Jule selv har parteret. Op på Grønland. Og på Grønland, selvfølgelig. Ja. Og de her perler, det er fra Østersøens hav. Nede fra bunden, som Ej, Jule jeg må selv har også fundet. sige, altså. Hun er selv Ja. nødt det efter dem. Det er utroligt. Ja, men jeg er også rigtig stolt af mig selv. Altså. Ja, altså, ja, det er lidt mit søndagslook i dag, så jeg er lidt kedelig. Men så her har jeg har Cheap Monday, så hvis jeg trækker ned, så har jeg Cheap Monday. For jeg synes, det er ved at blive lidt... Mainstream to Ja. show it, som vi ja, plejer at så sige. derfor har jeg taget det her skønne lagen ud over. Og det er bare Simpelthen som sådan en super lang praktisk. kjole. Ja. Ja. Og så har jeg de her alternative solbriller fra Kvickly. De var for dyre i Sparks, så ja, det er mit søndagsoutfit. Ja, nå, men altså hej, eller hvad jeg siger. Jeg vil lige hurtigt sige, hvad jeg har på. Bum bum. På mit hoved, eller jeg starter from the top, som jeg plejer at sige. Der har jeg en disco. Hvad? Ja, det er nok lige fordi jeg glemte, hvad det hed. Men det hedder en disco-hovedring, som selve dronningen Margrethe har haft under 2. verdenskrig. Og på mine øjne, a.k.a. my sunglasses, som jeg plejer at sige, De er så fede. de er mega fede. Altså, der var ingen, der har sådan nogle her, men altså, det er nogen, der stammer fra Bilka. Men du kan ikke få dem mere, desværre. Altså, hvis jeg... Ellers havde alle jo været ude og købe dem med det samme. Ja, ærgerligt. På min skulder har jeg valgt at indføre mig en pels. En dejlig pels. Den er mega blød, og den er også homemade, som jeg plejer at sige. Og jeg har valgt at... Hvad kan jeg sige? Altså, nu bliver jeg ellers lidt stolt igen, ikke? Men Ja. jeg har valgt at trimme missen. Altså, vi er jo gode til at lave de der homemade ting. Præcis. Så jeg har trimmet missen og lavet den her pels. Som er super hot på den ene shoulder, som Ja. jeg plejer at sige. Det var vores outfits. Ja, håber I kunne blive inspireret. Ja, det håber vi virkelig meget på. Vi vil egentlig sådan set bare sige Husk at god følge med i weekend. bloggen. Ja, og vi mangler lige dem her. Det er nogle armbånd, som connecter os. Hvis I ser nogen på gaden med den, så ja, det er os. Det er Bloggerbandittens armbånd. Præcis. Men bloggen, vi ses. Ja, bloggen. Husk, der kommer flere Der kommer flere videoblogs. vlogs. Vi elsker jer. Kys, kys.